Marie-gruppe. De burde være blevet brændt på bålet. Men da det er ulovligt. Jeg er her i dag på kongens vegne. Jeg må bede dem overlevere alle juveler i deres besiddelse, som tilhører staten af Danmark, kongeriget og kongen. Og det er nu, at de skal overlevere dem. Her er mine juveler. Og de vil vel også have min gifterøj. Min helskede. Ja. Så. Har de fået alle mine juveler?